Hej Michelle. Hej. Velkommen til Kolding Faldskærmsklub. Tak. Hvad skal du ud og lave? Jeg skal ud og springe tandem. Okay. Og hvordan har du det med det? Det er jeg faktisk ikke så glad for. Nej. Så hvordan har maven det? Helt roligt, men jeg er meget nervøs. Okay. Men jeg kan kun sige, udsigten deroppe, den er fantastisk. Så vi ses deroppe. Det gør vi. Nu kan du godt sælge nogle tante, for nu ved du, hvad det er. Yes! Michelle, nyd udsigt. Ja. Hvis du er i tvivl, så er det vejen, du har den retning her. Okay. Ja, så prøv at blikke lidt længere rundt det. Okay, ja. Ikke rigtigt? Jo. Og Kolding til højre. Er du okay, Michelle? Jeg er fint, men godt holde her. Du må holde lige, hvor du vil. Michelle, er vi enige om, du stadigvæk hænger fast på skuldrene? Ja. Så har du højre op. Det ved jeg ikke. Prøv at trække ned alt, hvad du kan i højre. Så drejer jeg nemlig til højre. Og hvis du trækker helt ned. Kig op. Kig ned i kameraet. Op med hænderne. Er du okay, Michelle? Ja. Du må gerne dreje lidt til højre. Men så trækker du ned. Ja, præcis. Sådan. Sådan, så varer vi igen. Så flytter den lige ud. Er det ikke smart? Jo. Det er fandme nemt. Michelle, har du trykket? Ja. Prøv lige at puste ud af, hvad du kan. Ja. Michelle, hjælp det. Er du stadigvæk bange? Nej. Var det noget, vi var bange for? Nej. Var det fedt? Ja. Michelle, var det første gang? Ja. Var det sidste gang? Ja. Var det? Ja. Michelle, det bliver en dårlig video. Du skal jo sige nej. Okay, nej. Nå, det er i orden. Hvis du gerne vil, må du gerne dreje rundt. Det bestemmer du. Okay, så trækker mig, eller hvad? Ja, du trækker bare til. Du kan ikke gøre noget forkert, Michelle. Vi hænger stadigvæk i 600 meter. Har du nogensinde været i Ejffeltårnet? Prøv at se den rundkørsel, du flyver lige ned imod nu. Giver det i maven? Ja.
Nej. Nej. Nå, det vil du ikke. Han lader du må hænge og alt muligt. Hvad så, Michelle? Hvordan har du det? Fint. Godt. Jeg føler, jeg lever. Ved du hvad? Det var først det sidste gang, jeg gjorde det her. Tak for landingen. Tak for flyveturen. Så kommer din mand, ham kan du gå hen til. Er jeg ude nu? Ja. Var det godt? Ja. Var det godt? Ja. Jeg sagde, du nyde det. Jeg sagde